Mühe. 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 Bär. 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 Cat. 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 Hun. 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 Ko. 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 Rev. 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 Frø. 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 Hest. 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 Løve. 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 Mus. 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 Myre. Myre. Bær. Bær. Kat. Kat. Hun. Hun. Ko. Ko. Rev. Rev. Frø. Frø. Hest. Hest. Løve. Løve. Mus. Mus. Svin. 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 Hundevalp. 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 Kanin. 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 Klasseværelse. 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 Klasseværelse.
Bestil. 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 Skrivebord. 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 Dør. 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 Etage. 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 Blomst. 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 Svin. Svin. Et hundevalp. Et hundevalp. Kanin. Kanin. Klasseværelse. Klasseværelse. Bestil. Bestil. Ur. Ur. Skrivebord. Skrivebord. Dør. Dør. Etage. Etage. Blomst. Blomst. Ven. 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 Lektie. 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 Krit. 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 Stol. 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 Læm. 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 Hånd. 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 Ben. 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 Fod. Fod. Fod.
Fod. Ansigt. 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 Øje. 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 Ven. Ven. Lektie. Lektie. Krit. Krit. Stol. Stol. Læm. Læm. Hånd. Hånd. Ben. Ben. Fod. Fod. Ansigt. Ansigt. Øje. Øje. Næse. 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 Ører. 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 Mund. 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 Hals. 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 Mad. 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 Bøf. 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 Brød. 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 Slik. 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 Kylling. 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 Æg. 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 Næse. Næse. Ører. Ører. Mund. Mund.
Hals. Hals. Mad. Mad. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Slik. Slik. Kylling. Kylling. Æg. Æg. Fisk. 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 Marmelade. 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 Kartoffel. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Åben. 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 Tæt. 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 Komme. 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 Fisk. Fisk. Marmelade. Marmelade. Kartoffel. Kartoffel. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Åben. Åben. Tæt. Tæt. Komme. Komme. Gå.
Se. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Lyt. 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 Sige. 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 Fortælle. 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 Sæd. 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 Stå. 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 Begynde. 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 Start. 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 Go. Go. See. See. Holde øje. Holde øje. Lyt. Lyt. Sige. Sige. Fortælle. Fortælle. Sæd. Sæd. Stå. Stå. Begynde. Begynde. Start. Start. Opkald. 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 Gør. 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 Hjælp. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Blæv. Blæv. Blæv.
lave terninger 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 koge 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 bage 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 vil have vil have vil have vil have et hår et hår et hår opkald opkald gør gør hjælp hjælp vær godt vær godt lave lave terninger terninger koge koge bage bage vil have vil have et hår et hår købe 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 løb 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 hoppe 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 dans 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 spille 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 fangst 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 syn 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 svømme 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 skære skære
Skære. Skære. Tegne. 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 Købe. Købe. Løb. Løb. Hoppe. Hoppe. Dans. Dans. Spille. Spille. Fangst. Fangst. Syn. Syn. Svømme. Svømme. Skære. Skære. Tegne. Tegne. Rør ved. Rør ved. Rør ved. Rør ved. Skrig. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Takke. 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 Møde. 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 Vask. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vær. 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 Flyve. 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 Vente. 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 Rør ved. Rør ved. Skrig. Skrig. Synes godt om. Synes godt om. Takke. Takke. Møde.
Møde. Vask. Vask. Have på. Have på. Vær. Vær. Flyve. Flyve. Vente. Vente. Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Dø. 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 Bene. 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 Direkte. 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 Efter. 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 Igen. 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 Ved. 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 Ned. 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 Tidlig. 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 Nu. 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 Hold op. Hold op. Dø. Dø. Bene. Bene. Direkte. Direkte. Efter. Efter. Igen. Igen. Ved. Ved. Ned. Ned. Tidlig. Tidlig. Nu. Nu.
meget, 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 meget. Hvornår? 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 Hvor? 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 Lykkelig, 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 lykkelig. Pæn, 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 pæn. Kold, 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 kold. Fedt nok, fedt nok, fedt nok, fedt nok. Ud, ud, meget, meget, hvornår, hvornår, hvor, hvor. Lykkelig, lykkelig, pæn, pæn, kold, kold, fedt nok, fedt nok. Hed, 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 varm, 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 varm. Sød, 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 stor, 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 stor. Lille, lille, lille,
Lille. Ren. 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 Snavset. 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 Tør. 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 Våd. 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 Hurtig. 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 Hed. Hed. Varm. Varm. Sød. Sød. Stor. Stor. Lille. Lille. Ren. Ren. Snavset. Snavset. Tør. Tør. Våd. Våd. Hurtig. Hurtig. Langsom. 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 Godt. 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 Dårlig. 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 Hårdt. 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 Let. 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 Høj. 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 Lav. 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 Lang. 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 Kort. Kort.
Kort. Kort. Gammel. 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 Langsom. Langsom. Godt. Godt. Dårlig. Dårlig. Hårdt. Hårdt. Let. Let. Høj. Høj. Lav. Lav. Lang. Lang. Kort. Kort. Gammel. Gammel. Ung. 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 Færdig. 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 Rik. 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 Farve. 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 Grøn. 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 Rød. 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 Gul. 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 Sort. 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 Blå. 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 Dyr. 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 Færdig. Færdig. Rik. Rik. Farve. Farve. Grøn.
rød, rød, gul, gul, sort, sort, blå, blå, dyr, dyr, delfin, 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 elefant, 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 ged, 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 slange, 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 bryst, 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 skulder, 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 to, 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 tand, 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 mave, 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 delfin, delfin, elefant, elefant, ged, ged, slange, slange, bryst, bryst, skulder, skulder, to, to, tand, tand, mave, mave, knæ, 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 tilbage,
tilbage, tilbage, tilbage, albue, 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 albue. Læge, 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 arme, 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 arme. Lea, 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 Lea. Politimand, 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 politimand. Brandmand, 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 brandmand. Familie, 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 familie. For, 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 knæ, knæ, tilbage, tilbage. Albue, albue, læge, læge, arme, arme, læger, læger. Politimand, politimand, brandmand, brandmand, familie, familie, for, for. Mor, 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 forældre, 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 forældre. Farfar, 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 farfar. Bedstemor, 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 bedstemor. Datter, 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 datter.
søn, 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 tante, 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 tante. Onkel, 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 nevø, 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 nevø. Skoleforsyning, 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 mor, mor, forældre, forældre. Farfar, farfar, bedstemor, bedstemor, datter, datter, søn, søn. Tante, tante, onkel, onkel, nevø, nevø, skoleforsyning, skoleforsyning. Taske, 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 blyant, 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 blyant. Lineal, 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 penalhus, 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 penalhus. Viskeleder, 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 saks, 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 saks. Lim, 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 lim. Morgenmad, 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 morgenmad. Frokost, frokost, frokost,
Frokost. Aftensmad. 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 Taske. Taske. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Penalhus. Penalhus. Viskeleder. Viskeleder. Saks. Saks. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. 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 Svinekød. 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 Peber. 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 Grøntsag. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Plade. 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 Tøj. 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 Kasket. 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 Stoler. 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 Køkken. Køkken. Svinekød. Svinekød. Peber. Peber. Grøntsag. Grøntsag. Gaffel. Gaffel.
kniv, kniv, plade, plade, tøj, tøj, kasket, kasket, stoler, stoler, jakke, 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 bukser, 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 sko, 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 nederdel, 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 sokker, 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 skjorte, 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 sport, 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 cykel, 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 fodbold, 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 undersøgelse, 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 jakke, jakke, bukser, bukser, sko, sko, nederdel, nederdel, sokker, sokker, skjorte, skjorte, sport, sport, cykel, cykel, fodbold, fodbold, undersøgelse, undersøgelse, ankomme, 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 afslut,
Afslut. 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 Punkt. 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 Underviser. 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 Lærer. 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 Spørg. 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 Svar. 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 Læs. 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 Tale. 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 Skrive. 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 Ankomme. Ankomme. Afslut. Afslut. Punkt. Punkt. Underviser. Underviser. Lærer. Lærer. Spørg. Spørg. Svar. Svar. Læs. Læs. Tale. Tale. Skrive. Skrive. Tænke. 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 Forstå. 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 Ros. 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 Hvile. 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 Prøve. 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 Prøve.
Bro. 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 Lagermad. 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 Hugge. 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 Fylde. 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 Drikke. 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 Tænke. Tænke. Forstå. Forstå. Ros. Ros. Hvile. Hvile. Prøve. Prøve. Bro. Bro. Lagermad. Lagermad. Hugge. Hugge. Fylde. Fylde. Drikke. Drikke. Spise. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Tælle. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Få. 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 Låne. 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 Sælge. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse.
God fornøjelse. Maling. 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 Spise. Spise. Brug for. Brug for. Tælle. Tælle. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Få. Få. Låne. Låne. Sælge. Sælge. God fornøjelse. God fornøjelse. Maling. Maling. Inviter. Inviter. Invitere. Invitere. Finde. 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 Trække. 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 Skubbe. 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 Tage. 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 Pause. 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 Kontakt. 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 Tur. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Råbe. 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 Inviter. Inviter. Finde. Finde. Trække. Trække. Skubbe. Skubbe. Tage. Tage.
Pause. Pause. Kontakt. Kontakt. Tur. Tur. Følge efter. Følge efter. Råbe. Råbe. Følge. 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 Undskyldning. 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 Håber. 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 Bekymrer. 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 Kærlighed. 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 Had. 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 Smil. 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 Grine. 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 Søn. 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 Trøm. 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 Følge. Følge. Undskyldning. Undskyldning. Håber. Håber. Bekymrer. Bekymrer. Kærlighed. Kærlighed. Had. Had. Smil. Smil. Grine. Grine. Søn. Søn. Trøm. Trøm. Kontroller. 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 Børste.
Børste. Børste. Børste. Køer. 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 Besøg. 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 Arbejde. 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 Dræbe. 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 Holde. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Pluk. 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 Sitte. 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 Kontroller. Kontroller. Børste. Børste. Køer. Køer. Besøg. Besøg. Arbejde. Arbejde. Dræbe. Dræbe. Holde. Holde. Gå glip af. Gå glip af. Pluk. Pluk. Sitte. Sitte. Passer. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Sit. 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 Post. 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 Sinde. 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 Sinde.
Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. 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 Efterår. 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 Blæse. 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 Dyrke. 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 Passer. Passer. At vise. At vise. Sæt. Sæt. Post. Post. Sende. Sende. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. Bliv. Efterår. Efterår. Blæse. Blæse. Dyrke. Dyrke. Brun. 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 Grå. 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 Lilla. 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 Følelse. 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 Vred. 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 Trist. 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 Undskyld. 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 Vær. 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 Blæsende. Blæsende. Blæsende.
Blæsende. Overskyet. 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 Brun. Brun. Grå. Grå. Lilla. Lilla. Følelse. Følelse. Vred. Vred. Trist. Trist. Undskyld. Undskyld. Vær. Vær. Blæsende. Blæsende. Overskyet. Overskyet. Sur. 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 Saltet. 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 Alene. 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 Smuk. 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 Grim. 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 Sulten. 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 Fuld. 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 Dyrt. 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 Billig. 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 Fraværende. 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 Sur. Sur. Saltet. Saltet. Alene. Alene. Smuk. Smuk. Grim. Grim.
Sulten. Sulten. Fuld. Fuld. Dyrt. Dyrt. Billig. Billig. Fraværende. Fraværende. Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Store. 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 Ret. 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 Syg. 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 Lige. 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 Sikker. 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 Tørstig. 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 Tyk. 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 Tynd. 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 Til stede. Til stede. Store. Store. Ret. Ret. Rund. Rund. Syg. Syg. Lige. Lige. Sikker. Sikker. Tørstig. Tørstig. Tyk. Tyk. Tynd. Tynd. Svag. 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 Stærk.
Stærk. Stærk. Stærk. Begge. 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 Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Baglæns. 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 Bag. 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 Måske. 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 Aldrig. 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 Temmelig. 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 Svag. Svag. Stærk. Stærk. Begge. Begge. Et kors. Et kors. Rundt om. Rundt om. Baglæns. Baglæns. Bag. Bag. Måske. Måske. Aldrig. Aldrig. Temmelig. Temmelig.